Hedebølgen. Det var formiddag i junglen, og det var efterhånden blevet rigtig varmt. Man skulle ikke bevæge sig ret meget, før sveden løb af en som et vandfald. Overalt i junglen kunne man høre dyr, der beklagede sig over heden. Og alt imens fortsatte solen med at sende sine varme stråler mod vulkanøen. Hugo, hvis du ikke skaffer mig noget is til min hjemmelavede jordbærsaftevand meget snart, bliver jeg simpelthen vanvittig. Hører du? Vanvittig, klagede Hugoline højlydt, mens hun kiggede meget bestemt på Hugo. Hugo vidste, hvad det betød, når Hugoline havde det sådan, og skyndte sig at gøre sit fly parat til at rejse ud i verden og finde en isklump, der kunne mildne Hugolines sind. Hugo fløj mod Sydpolen, og efterhånden blev det koldere og koldere. Temperaturen faldt hurtigt til langt under frysepunktet, og snart var flyvemaskinens vinger dækket af is. Nu håber jeg altså snart, det holder op med at sne så meget, tænkte Hugo, som var begyndt at blive lidt nervøs over, at vingerne på maskinen blev dækket af is. Men pyt, nu var Hugo kommet til et sted, hvor det var sikkert at lande. You are listening to Kramer's Creations on YouTube. Når man kommer fra en meget varm tropeø, og så lige pludselig dumper ned på Sydpolen, hvor temperaturerne let når ned på minus 60 grader, skal det næsten gå galt. Hugo var ikke nået ret langt væk fra flyet, før hans næse blev violet, og den begyndte at løbe. Han fik ondt i halsen og begyndte at nyse. Han var blevet forkølet. Du står næse. Hvad er koldt? Snøvlede Hugo, mens han nøs igen og igen. Bagved begyndte der at dukke en masse pingviner op. De kiggede nysgerrigt på den underlige lille trold, der stod der og rystede af kulde, mens der gav nogle underlige lyde fra sig. Hugo begyndte med klaprende tænder at hakke en stor isblok ud. Det gik langsomt, for han havde kun en skruetrækker ved hånden, og var samtidig nødt til at hoppe og danse, så fødderne ikke frøs fast i isen. Bag ham kom der flere og flere pingviner til, som lå og morede sig over den tænderklappende, dansende lille trold. Der sker jo ikke så meget på Sydpolen, så når der endelig kommer nogen fremmede forbi, er det noget, der kan tiltrække nysgerrige pingviner i hobetal. Kramer's Creations. Endelig lykkedes det Hugo at få hakket isklumpen fri og få bakset den op i flyveren, så han kunne vende sin forkølede næse hjemad. Der er jeg endelig hjemme, snøvlede en meget forkølet Hugo, da vulkanøen kom til syne i horisonten. Nu glædede han sig til at imponere Hugoline og alle de andre med den store isklump, som han heltemodigt havde bragt hjem fra Sydpolen. Stor var begejstringen, da Hugo lagde an til landing. Nu var helten kommet med en kæmpe isterning, der ville køle så dejligt og få familien og kompagni til at glemme, at det var så varmt. Hugo steg forkølet, men stolt ud af cockpittet for at vise sin hjembragte isklump for forsamlingen. Men da han åbnede døren til kabinen, væltede vandet ud. Al isen var smeltet på nær en lille bitte klump, der ikke var større end en fingerbøl. Skuffelsen tegnede sig i Hugos ansigt. Nu var han fløjet helt til Sydpolen, var blevet snot forkølet og havde gjort sig selv til grin for en masse pingviner, bare for at komme hjem med en lille isklump. Men familien var trods alt glade for at få kølet deres drink, selvom de godt nok var nødt til at dele den med en masse sugerør. Men pyt, den var dejligt læstende. Det smager vel nok dejligt, Hugo. Tak skal du have, skattebasse, sagde Hugoline. Den eneste, der ikke kunne være med til at nyde læskedrikken, var Hugo. Han måtte nemlig ikke få et sugerør, for så ville han måske smitte de andre med sin forkølelse. Så han sad bare i et hjørne, pakket ind i et tørklæde med fødderne i et varmt fodbad, mens han lovede sig selv, at han aldrig mere ville tage til Sydpolen efter is.